lad os starte med at bede fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helligt vor dit navn, kom dit rige. Ske din vilje i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i al evighed. Amen. Og jeg vil i dag tale over den fantastiske evangelietekst, hvori der fortælles om den fortabte søn. Den søn, som drager ud i verden, den yngste af to, drager ud i verden fra den vingård, han er opvokset på, hos sin mor og far, og en storebror, der også går derhjemme, drager ud i verden med en arv og spiller det hele op, hover det hele op, sviger, er uansvarlig og skal så tigge og leve blandt svin. Og hvad kan han gøre andet end at vende hjem? Og det prøver han så, og det gør han. Han kommer til de hjemlige marker, og ud kommer faren med armene frem efter og omfavner ham. På marken der går sønnen, det storebroren, og kigger og er godt super gal, jaloux, misundelig. Men faren siger til den hjemvendte søn, til den fortabte søn, kom ind til mor, nu slagter vi kalven, nu skal vi have fest. Fedekalven skal frem og slagtes. Og så kommer storebroren ind til festen, og kommer han til sin far og siger, hvorfor nu al den fest for ham, som har spillet det hele op og har været uansvarlig, og jeg har gået herhjemme og arbejdet og knoklet. Og der siger faren så til sin ældste søn, han siger, alt mit er dit. Du har gået her, du mangler ikke noget. Men din lillebror der, som har været ude i verden, han er kommet hjem. Han har brug for vores hjem. Han har brug for vores tilgivelse. Han har brug for at blive godtaget. Og det er det handler om. Det er det, vi ønsker alle sammen i dette. Livet ønsker vi at kunne blive godtaget, at kunne komme hjem. Det har vi altså som et ønske. Og det er det, vi bærer i os. Også som et ønske om at høre hjemme på den måde, at vi har et hjem hos Gud. Gud, som godtager os, omfavner os, siger, at du er god, som du er, utilgivet, uomkranset i min barmhjertighed. Amen.